Jeg hedder Ulara, og jeg har instrueret For evigt, og den er premiere 18. april i biograferne. Kærligheden er jo ligesom det universelle sprog, vi alle sammen har. Og det, jeg tror, der er ret interessant, det er, at vi alle sammen har et hvad nu hvis menneske i vores liv. Hvad nu hvis jeg var endt med den her person eller den her person. Og det synes jeg bare er en sindssygt fed præmis for en film, at man faktisk udforsker det og lader karakteren gennemgå et helt liv, som de måske kunne have levet. Og mit indtryk er, når folk har set det, at de alle sammen kommer op og siger, jeg har haft den her person, der har virkelig været mit hjerte nær, og jeg lod den chance gå forbi, eller hvordan det nu er. Så jeg synes, det der hvad nu hvis menneske, synes jeg er noget, vi alle sammen på en måde har til fælles. Og det var ret inspirerende at skrive på. Sci-fi-genren er fantastisk, og den er så storslået, og den viser dig verdener, du ikke kender, og det synes jeg er bare vildt fedt at se i en biografsal. Samtidig synes jeg, at kærligheden og følelserne er ligesom det, man hægter sig på, så jeg var rigtig interesseret i at prøve at kombinere de to verdener og lave noget, der var enormt stort, men føles meget nært og ægte. For evigt er i biograferne fra 18. april. Gå ind og se den. Jeg håber, det bliver en stor filmoplevelse for jer.